Ej, hvad hedder du? Jeg hedder Mette Marie. Hvad har du lyst til at synge for os i dag? Se den lille kattekilling. Værsgo. Skal jeg bare gå igen? Okay. Se den lille kattekilling. Nej, hvor er den sød. Den har fine hvide ben. Kan du lige overtage? Og en pels så blød. Den kan sige miau og spænde lige som sin mor. Den skal snart på Det vil du bare klære under på. Hold, det er ikke godt nok. Fra musen. Det er uegnet for børn. Lille mus kommer bag hullet, kommer leg til fat. Den skal snart få den lille kan jeg gøre det forfra? Måske lidt skært. Ja, det var flot, du er gået videre. Tillykke! Ja! Men fuck, det var det.